Vi er samlet i dag. På grund af dig. På grund af dig. På grund af dig, Søren. Det er dig, der har på grund af. Og du skal fødselsdag også. Det er 24 år. 24 så. Wow. Jeg tror gerne, at vi alle sammen vil sige tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen, Søren. Vi rejser vores plads. Uha. Og et højt hurra for Søren. 3 høje hurra. 2, 1. Hurra! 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 Skål, Søren. Skål, Søren. Alle lykke kan være hos os i dag. Når du ser det her, er du død.